Hvad så? Jeg hedder New The Way. Er det ikke det? Whale. Og jeg vil spille noget Minecraft. Vi skal derind. Minecraft. Sådan. I må undskylde, hvis min computer lagger nogle par gange, men det er fordi, at den har stået tændt i noget tid. Okay, lad os så begynde. Minecraft. Hvis der er noget, I synes, jeg gør dårligt, så skriv venligst til mig. Gå derind. Den sletter vi, og så starter vi en helt ny verden. Den hedder bare YouTube Minecraft. Godt. Så går vi hen der. Så slår vi bare lige hurtigt til. Kom nu, kom nu, kom nu. Chest. Okay. Landris. Lamps. Godt. Så prøver vi resource pack på. Det skal være den der. Og vi havde sgu ikke. Wow. Den lægger lidt meget, men det må jeg lige leve med, indtil jeg finder ud af, hvordan jeg kan få den til at lade være med at lægge. Så hugger vi noget træ. Kom så, hurtigere, hurtigere. Okay. Og jeg plejer jo at hente dem, der gør det mega meget præcis. Så derfor gør jeg sådan her. No. Sådan. Jeg plejer mest normalt, så plejer jeg at hugge sådan, jeg har 32 af det. Eller 64. Wood. Eller træ, som det kaldes.
Og jeg skal prøve at se, om jeg kan finde et eller andet sandsted, så jeg kan lave huset det hele der. Fordi jeg synes, det ser godt ud. Men det skal så lige siges, hvis I hører en anden stemme, en art, som taler samtidig med, at han spiller, så er det min ven, fordi vi har den samme kanal på YouTube. Bare sådan I ved det. Jeg tror sgu bare, jeg hugger til øksen er gået i stykker. Nej, jeg hader bare noget, der sker. Bo, lag. Men som du kan se, er øksen snart færdig. Jeg må undskylde, at det der hele tiden kommer fra. Nej, det der for eksempel, det hele tiden kommer frem. På grund af, at jeg kan ikke gøre det fuldskærm. Kul. Okay, så går vi straks i gang. Så trykker jeg shift, så jeg kan tage alt 3 på en gang. Og så skynder vi os bare lige hurtigt. Crafting. Arbejdsbord. Som kaldes på engelsk crafting table. Så skal vi lige... vi har lige hurtigt nok penge til det her. Jeg ved godt, jeg har en stenhak, men det er altid den import til sidst. Når jeg så en kunde næsten... Når jeg har mega meget træ, og når jeg har mega meget sten eller iron eller et eller andet, så bruger jeg selvfølgelig det bedste. Men hvis jeg bare skal hugge i sådan en dungeon, hvor jeg ser sådan iron, så bruger jeg bare det dårligste. Men mindre jeg ser sådan godt noget, for eksempel diamond obsidian, så selvfølgelig bruger jeg en diamond hack, hvis jeg havde. Nu er. Så skal vi bare have sådan cobblestone 32. Det kan godt komme der. Det tager jeg bare der. Ups, sådan. Det var sådan, vi gør. I må undskylde, jeg er lidt stille, men det er fordi, det her det er den 3. gang, jeg prøver at gøre det her. Men jeg taler samtidig med, at jeg sidder og spiller. Det er jeg ikke lige det bedste til. Men jeg vil håbe, at jeg bliver bedre til det. Så har vi 34, det nok. Okay. Så træder vi bare en random vej. Og håber vi kommer hen til et eller andet sådan sted. Der er næsten altid village.
Det er i hvert fald der, jeg har fundet dem mest. Høns. Æg. Yes. Det lægger lidt. Rosa. Wow. Jeg tager lige resource pack af, måske hjælper det for, at den ikke lægger. Den er ikke lige helt den bedste, den der jeg pegede på. Den resource pack synes jeg ikke, I skal tage. Og en hest. Ej, det var en lame. Fuck, der er mange lame. Vi skal prøve at dræbe en af dem. Lad os se, hvad vi får ud af det. Nu tager jeg bare 8. Jeg ved ikke, hvor mange jeg får. Så godt, det passer meget fint. En der. Og så der. Man fik lavet af det. Det skal du bruge til at lave bøger til de der ting, du ser ved siden af opgraderingsmaskinen til at opgradere dine våben. Pony! Det er så sjovt der. Ej, det er gået væk fra det. Sådan. For jeg skal have det der uld til at lave en seng. Det skal have træ. Og det er egentlig lige meget, hvad for noget det er. Man skal bare have det. Sådan. Nu har jeg nok til at lave en seng. Og kyllinger, det gider jeg ikke nok lige nu, for det skal jeg bruge til at lave pile nu. Dykker. Okay, det var den. Lad os bare gå et eller andet sted hen igen. Så. Der var mange får her. Kæft, det var en god. Godt sted at lave en uldfarm. Ja, der er nok til det. Meget vand. Grus til geflint. Fanden kommer man nu hen? Jeg skal finde en eller anden ting, jeg kan få mad af. Siger jeg får en kylling. Nej! Kom nu. Simpelthen får eller en gris, eller bare. Der er kylling! Jeg skal have kylling fra dig. Eller chicken. På engelsk. Ja, okay, der var ikke særlig meget. Det var kun et stykke. Der var et eller andet mere. Wow. Nej, det var blive nat. Sand! Den eneste grund til, at jeg er glad for sand, og jeg gerne vil bo i et sandsted, det er fordi, at det ser flot ud, når man har lavet vinduer, så man skal bruge sand til at smelte. Og så, ja, så kan du lave flowers, som det hedder på engelsk. Godt. Hvor meget? Jeg har 20, det er ikke nok.
hugger lige lidt. Rend rundt med svær og vær klar til at slås. Kylling! Nej, pik. Eller en gris. Jeg fik den ting. Ja, 3 på for 1. Fuck, hvor genialt. Så begynder han. Jeg skal lige se noget hurtigt. Der var. Kør. Der er mange her med. Minis. Er den på hard? Svær. Hvorfor fik jeg ikke det? Wow. Læg. For det win. Og nu hugger jeg lige mega meget græs for at få det der hedder frø til at lave hvede, så jeg kan få dyrene til at få lave unger. Hvor mange har jeg af dem? 4. Der var en mere. Ej, det gik så godt. Dong. Altså som sagt, jeg plejer at gøre sådan, jeg har 20 frø sådan cirka. De skal så planter jeg 20 på en gang, og så ja. Det er bare sådan, jeg mange gange gør. Høje græs ting. Jeg skal bare have haft en saks. Skelet! Det kan ikke se mig. Ja, det var fint. Hvad så, zombie? Hvad så? Wow. Nu bliver der battle. Nej, jeg blev ramt. Der var lige lovligt for mange, når man lige er nybegynder. Sand! Lav en ovn, så jeg kan få mad. Bare 8 rundt. Lige her. Nej. Så laver jeg det samme igen. Godt klaret. Lad være med at glo på mig. Mad. Skær. Det var dejligt. Nu tror jeg godt, jeg kan overleve. Det er læder, det har jeg nok af. Indtil videre har jeg nok af det. Men vi gør så, vi har 15 mm, det der omkring, man skal bruge. Han har opgraderet bue. Ham skal nok. Hvis jeg dør, så er det dårligt klaret af mig.
Giv mig din enchanted bue. Fik han? Nej. Will of fire. Der var det. Jeg skulle lige til at sige, at jeg ikke kunne finde hjem igen. Kan man brænde det? Nej, det kunne man sikkert ikke. Så laver vi lige hurtigt i min seng, så kan jeg lige hurtigt sove. Nej. Seng. Hvad fanden har jeg en blomst for? Hvad fanden skal jeg bruge den til? Så sover jeg. Så spåner jeg her. Smadret sengen. Nej, nu fik jeg den blomst igen. Sådan. Bliv nu færdig, tak. Giv mig alt. Så fortsætter vi. Ej, jeg vil gerne lige have min økse til at gå i stykker. Fuck, det tager lang tid at gå i stykker. Fuck, det lægger helt vildt. Ja, sandområde. Jeg kunne ikke være med allerede. Det er ikke så stort igen. Det skulle bare være gigant. Dø nu. Tak. Fuck, så har jeg ikke engang lavet den. Ja, så gør vi sådan. Sådan, så laver vi lige en skov. Stenskov nok. I hvad det klogstykker. Den kan jeg bruge til at lave mit hus. Som sagt, jeg bruger ikke særlig. Eller med det samme, jeg har noget nyt, som er lidt bedre, og så bruger jeg selvfølgelig det. For sådan sten, det kan du ikke finde over det hele. Selvfølgelig jeg bruger det. I stedet for, hvad fanden det hedder? Træ. Det var det. Så er vi okay. Hey! Iron! Whoop! Whoop! Nej! Whoop! Jeg fik iron. Iron. Nej, det var stenpickaxe, man skulle bruge. Iron. Der må ikke være lava herinde. Nej, jeg vil ikke dø. Ej, det er der mest nede, der er ved lag 12, der hvor du også kan finde diamond. Men det er altid noget af det, jeg tager, når jeg lige har fået mig et hus. Eller lavet mig et hus. Nu er vi da okay. Iron. 20. Okay. Så er vi der med at tjekke. Se senere! Det var dejligt at lave en video. Ses!